så langt om. 8 sekunder, 8 sekunder. Hej YouTube. Undskyld. Vi skal ind i noget bogsblæk. Og vi er i øje. Benji, var der? Benji! Nej, ja. Hold op. Og jeg stakker stadigvæk med spasseren, så vi optager lidt. Hvad? Fuck. Fuck, der blev skudt! Shit, mand. Jeg er heldigvis ikke Uh! med nu. Jeg løber bare rundt, jeg vil ikke skyde. Jeg skyder ikke, jeg løber bare. Headshot. Nej! Lol. Jeg er død. Ush. Ush. Der er Benji, jeg kigger! Jeg kigger på dig. Okay, lav TNT run. Bogstaveligt talt. TNT run. Run for it. Jeg løber på TNT. TNT run. Der er du. Ej, okay, Benji, Huh? jeg fuck. Benji, han løber videre. Benji, han laver psykoen. Ninja! Ninja! Og så kommer man lige. Ninja! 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 Og ninja! Ninja! Jeg skulle tro, du også var kurplads. Hector. Ninja! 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 Det siger, hvor jeg skal komme hen, eller hvad? Ja. Ninja. Nej! Fuck! Wow, hvad skal du på ham der? Hvad er der? Så er du hurtigt, at du spray. What the fuck? Så er du også, hvor det hurtigt, du lige røg ud. Skal vi lige lobby? Nej, vi skal se, hvem der er bedst. Hold da, og så vent lige. Ja. Og det der, det er spadseren. Ja. Nøj. Optager du? Ja. Der er der ikke noget ude. Så Men du kan kun dem to. Og så kommer det der hatcha. se, mine damer og herrer. Vinderen. Gjorde det der. Vinderen. Alle vinder er han vinderen. Men hvad fuck har han ikke smør? Ej, det er smørhår. Det er smørhår. Åh nej. Ja, der er Ses YouTube.